Hejsa! Hit and run! Åh oh, nej, den ser ikke særlig rar ud. Prøv lige se, hvor ulækker den er. Det ligner min tissemand. Hold lige kæft, jeg kan godt høre det der. Det ligner min tissemand. Seriøst, gør det det? Ja. Og jeg sagde ikke min, jeg sagde din. Nå. Tror jeg. Kan jeg vide, hvad for nogle våben der er? Hidden one. I'm a hitman and du... jeg tror, jeg er hitman og du runner. Hvordan? Skal jeg bare stå og dræbe dig? Nej, det er løgn. Det tror jeg ikke. Det er så mig, der runner. Ej, det er spægt, du. Nej. Hej, hvad lover du? Jamen, jeg er hitman. Nej, hold nu op. Nej, de opdagede os. Ja, det er din skyld. Vi skal dræbe ham, den. Øj, jeg skader ham. Au! Oh. Kill confirmed. Kill confirmed. Little. Watch out! Okay, min FPS er 30. Dejligt at vide. Flyet. Helikopteren eller hvad man skal kalde det. Hvornår er der ret? Hvordan kommer jeg ud herindefra? Ja, der er nok en udvej. Åh, oh, der. Jeg fandt der. Ja, ikke? Hvad skete der lige for musikken? Hvad snakker du? Musikken den ændrede sig lige pludselig helt vildt. Tiki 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 ding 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 ding. Kan du ikke? Jeg har sådan en James Bond musik. Din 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 din. Det er jævligt der. Dinke, dinke, dinke. Der er hostage. Ja, au. Dø. Pas på. Hvad op til at... Au. Så reddede jeg dig. Kom op. Hej. Åh, granat. Kast. Chopping task force. Nej. Nej, det er der. Det sker bare ikke, det der. Kan du se skidt? Ikke du igen, ikke du. Op igen, op, op, op. Igen, ikke du igen, ikke du igen. Væk. Ah, jeg dør. Har du dør? Åh, hvordan kan de være så tæt? Åh, hvad var det? Spørg bag dig. Altså, så bag dig, jeg er bange. Okay, vi skal bare holde ud lidt mere. Hvor meget er lidt? Spørg mig. Så lader jeg. Åh, 5 kill. Nej, jeg skal lade. Skifter bare på. Åh, oh, shit, der er mange. Goddammit, der er mange. Ja. Du gik op på portet. Kortet. Der kommer der. En kommer. Ikke flere skud. Ding. Haha. Ja, bare flygt. Kujoner, man. Åh, han er ikke. Hvorfor? Hvorfor? Nej, der er Black Hawk. Oh yeah. Six guys.